Jeg er mest glad og mest til stede og føler mig mest helt, når jeg er i en god arbejdsproces. Og jeg kan se, jeg er kommet så langt i processen, at jeg ved, hvad jeg vil. Og jeg er inde i en frugtbar arbejdsproces. Og jeg kan se, det er svært. Der er ting, jeg skal kæmpe med, men jeg kan også se, at det kan lykkes. Det er et sublimt øjeblik for mig. Ja, den Flowing Water har jo hvad skal jeg sige, det er også en af de der værker, der sådan har udviklet sig fra et lille forsøg. Niels kom i dag hjem med et stykke bark. Der var en gammel birk, der var faldet her lige i bunden af haven. Og det viste sig, at den var rådden indvendigt, så barken den var mere eller mindre løs. Han havde taget et stykke bark og kom ind med og sagde, så det ser flot ud. Det nappede jeg jo på med det samme, der syntes det var fantastisk. Så lavede jeg en silikoneafstøbning. Jeg kan godt lide at lave afstøbninger af overflader, og jeg bruger det meget ofte i mine skulpturer. Sætter det sammen på en ny måde, ikke? Og så lavede jeg nogle små relieffer af det. Det var det første forsøg. Så fandt jeg ud af, at det kunne være sjovt at lave et stort værk med det her. Og så skrællede Niels resten af træet af, så der lå efterhånden en ordentlig stak af de her stykker bark, ikke? Og så gik det store arbejde jo i gang med at præparere og vælge ud og finde ud af, hvordan jeg skulle bruge det. Og de skulle jo have, jeg ved ikke, 16 lag shellac, før man kunne tage en silikonform over det, og så videre, og så videre. Så fik jeg taget de her lavet de silikoneformer og tog nogle voksafstøbninger og fandt ud af en dimension på det her. Og så da jeg så lagde dem ned på pladen, så lignede det jo... Så, ja, man kunne aflæse det som, at man sejlede rundt i katarakten i Egypten, eller man kunne også aflæse det som, at man var sejlet ind i mellem fjellene i en norsk fjord. Altså pludselig så var det landskaber, der lå i noget vand. Jeg begyndte jo allerede at modellere, da jeg var 12-13 år deromkring. Og jeg kom jo fra et hjem med en mor, der var kunstner selv. Så huset var jo fyldt med alt, hvad der var til det fag. Og min bror modellerede jo også. Han var rigtig god til det. Han modellerede dyrt. Jeg var mere interesseret i at modellere mennesker. Men vi havde jo altså alle det der plasteliner, som det hed dengang, som vi kunne bruge. Og det tog jeg med hen i skolen. Vi havde dengang sådan nogle gammeldags pulte, man lukkede op. Og når jeg var ikke nogen held i skolen, og jeg kedede mig meget ofte i timerne, og så tog jeg så noget ler frem, så sad jeg og legede med ler og lavede sådan nogle små figurer som dem her, ikke? Og det var ikke særlig populært, kan man sige. Så jeg fik jo meget skæld ud af mine lærere, og så fik jeg en seddel med hjem til min far, hvor der stod, Gerdas opførsel er utilladelig. Og så skrev han nedenunder, set med sorg. Jeg har hele tiden vidst, at jeg gerne ville være billedkunstner. Men min far var strittede meget imod. Han sagde, der skal kraftedeme mig ikke mere end én kunstner i det her hus. Altså min far, han synes jo, altså det pigebarnet her, hun må jo lære noget ordentligt, og derfor skulle jeg være sygeplejerske. Jeg var for dum til at tage en studentereksamen, men sygeplejerske, det kunne jeg måske nok lige akkurat klare.
Så jeg blev meldt ind til en sygeplejehøjskole. Om efteråret, der tog min far, som var læge, han tog til London til en lægekonference. Mens han var væk, så tog jeg og en ven af huset, som var meget interesseret i, at jeg skulle blive billedhugger. Hun var niece til Utzon Frank, der var professor på Kunstakademiet. Og så tog vi derind. På det tidspunkt, der havde jeg modelleret... Nej, nu kan du ikke se, men jeg har modelleret de her 2 portrætter her. Det ene var Arnold Busk, den gamle Arnold Busk, og den anden var viceprovsten Vore Gensen. De 2 gamle gubber der, der var 80 år plus, ikke sandt? Dem havde jeg modelleret portrætter af fuld størrelse, dem havde jeg med under armen ind på Charlottenborg. Og der sagde jeg så, spurgte jeg med rystende stemme, min far vil have, at jeg skal være sygeplejerske, men jeg vil hellere være billedhugger. Er der overhovedet noget at bygge på? Og så sagde jeg de forløsende ord, og han syntes, det ville være fuldstændig vanvittigt at starte på en anden uddannelse end at blive billedhugger. Så gik jeg hjem og sendte et telegram til min far, fortalte om denne her historie, om det positive svar, og spurgte om jeg måtte have lov til at melde mig ud af det der sygeplejehelvede der. Og så fik jeg det korteste svar, jeg nogensinde har fået på et telegram, der stod, accepted, far. Det her, det er den 3. og sidste kuppel, jeg er i gang med, der skal udstilles i voks. Og den bliver 60 x 60, altså 60 i diameter og 60 i højde. Og det her, det er basen til selve kuppelen, som jeg har liggende derovre. Og for at kunne holde målet, så er jeg blevet nødt til at lave sådan et metalstativ indvendigt, som jeg bygger det op over. Og det bliver holdt sammen med hvad det hedder, det her, og med knappenåle og så videre. Men nu er jeg så langt i fasen, så jeg kan tage alt det her væk. Og så kan jeg begynde at lirke den her op, for jeg har modelleret det hele sammen her. Og de 2 ringe, som skal danne overgangen til basen på katedralen. De hedder kupler, dome or die. Fordi jeg parafraserer over det engelske udtryk do or die. Og det handler om de 3 monoteistiske religioners, den måde de bekriger hinanden på og slås. Og det fælles træk, det er kuplen, domen, hvælvet. Fordi de alle sammen mener, at de har eneret på himmelrummet. Kuplen, det er jo et billede på himmelrummet, ikke? Og i kampen om at være den, der har ret, så ødelægger de hinandens helligdomme. Og filosofien er altså, at hvis man ødelægger noget, der er helligt for andre mennesker, så ødelægger man også noget for sig selv. Vi er i øjeblikket hos min bronzestøber, Jørgen Svendsen i Svendborg, som er en fantastisk dygtig mand og en meget, meget sød mand, hvilket ikke er uvæsentligt i denne her proces, fordi at det er altså jo et samarbejde. Den måde, jeg arbejder på, der bygger jeg i hvert fald i den her serie, kuppelserien, har jeg bygget skulpturerne op direkte i voks. Og man skal være rigtig god til det her håndværk, fordi der er masser af håndværk i, ikke? Og så det er bare det at få sådan noget til at passe sammen med en kuppel, der i forvejen er støbt, som ligger derude, og som er tung som en ondt år. Den måtte jeg have lagt omvendt, så jeg ligesom har arbejdet omvendt. Jeg har haft den her på hovedet for at finde ud af, hvordan det passer sammen med kuppelen, ikke?
Hele det her voksarbejde, det er learning by doing. Og jeg har da sådan, når altså jeg skal have det vist, og når jeg har fået vist det en gang, så kan jeg huske det. Så ved jeg, hvordan man skal gøre. Og denne her struktur, som vi ser her, som er jo meget levende, og den har jeg opnået ved at tage silikoneaftryk af rester fra huse, som har været under nedbrydning, eller gammel forvitret tagpap og sådan noget. Det har jeg taget silikoneafstøbning af. Og så har jeg støbt voks i og brugt det til at bygge skulpturen op med. Og derved får det denne her vilde overflade, som jo man overhovedet kan modellere sig frem til. Altså det. Og når jeg så har bygget den op, så begynder jeg at rive ned igen. Altså så begynder jeg at gå ind og modellere den, ikke, så den ser ud som om den har været udsat for lidt af hvert. Alle de rejser, jeg har været på, alle de steder, hvor jeg har boet uden for Danmarks grænser, i en helt ny kultur, de har jo sat sig tydelige spor i min produktion. Og det er jo, hvor det startede jo i Mozambique i Afrika, og senere i Laos i Indokina, og så til slut i Kenya. Altså de der lange perioder på 3,5 år, hvor man lever i en helt anden kultur, de sætter jo sine spor. Jeg kunne ikke komme hjem og fortsætte der, hvor jeg slap. Altså, hele mit billedeunivers ændrede sig, fordi jeg havde ændret mig, ikke? Jeg var jo et andet sted med mig selv. Og jeg startede med det naturalistiske, og så går jeg over i det mere abstrakte og det konstruktive, og eller mere over i installationer og så videre, ikke? Og så har der alligevel været den der røde tråd med alle de her portrætter, som jeg har lavet hele mit liv, ikke? I lange tider, kan man sige, har jeg haft det arkitektoniske som sådan en referenceramme. Men også det politiske på den måde, at jeg er påvirket af det, der sker i den tid, jeg lever i. Jeg er et privilegeret menneske, også fordi jeg har det sind, jeg har. Jeg er jo et positivt menneske. Jeg er stort set glad hele tiden. Jeg kan godt have sådan en stor, varm lykkeklump inde i mig. Så jeg tænker, jeg kan næsten ikke være i mig selv, ikke? Det kan jeg godt have indimellem. Ligesom jeg havde meget som ung. Det er sådan en følelse, som ligesom forsvinder, jo ældre man bliver. Men jeg kan stadigvæk
mærke den. Jeg vil også sige, at jeg kan også sammenligne mig selv som sådan en champagneprop. Man propper ned i vandet der, så kommer den op igen. Altså, jeg har da også haft skuffelser med hensyn til, så har jeg været med i en konkurrence, så har jeg ikke vundet, så er jeg kun blevet nummer 2 og den slags ting. Eller man har søgt noget, og så har man fået afslag, eller man håber på, at man har fået en ordentlig anmeldelse, og så er der overhovedet ikke nogen, der oplever, at man er med på udstillingen. Står der bare i øvrigt udstillet Gerda Thune Andersen, så siger jeg, du aner ikke, hvor mange gange jeg i øvrigt har udstillet på den måde. Og så tænker man, op i røven med det, altså jeg skider ikke spekulere på det. Vi skulle gerne have lagt det første lag på her, ret hurtigt, og penslet ud, ikke? Det er jo noget med, at man ser, og man registrerer, dukker nogle skulpturer op i hovedet på en, ikke? Altså man oplever, men man ser skulpturerne for sig, når man sådan går rundt, eller de muligheder, der er. Altså det er hele tiden den der skabende proces, som starter heroppe mellem ørerne, og så ender med at komme ud, ikke? Og så vender vi den om. Jeg får ikke stillet nogen opgave. Altså, det er bedøvende ligegyldigt, om jeg laver noget eller ikke laver noget. Sådan, hvis man skal tage det meget råt, ikke? Altså, jeg iscenesætter mig selv. Jeg bestemmer, at nu skal det her gennemføres. No matter what, altså. Om jeg så skal pantsætte hus og hjem, eller hvad, så sætter jeg... Og nogle gange kan jeg, hvis det er store værker, store ting, så kan jeg godt være meget nervøs for det, fordi jeg i baghovedet hele tiden tænker økonomi. Og jeg kan forberede, og det er ligesom altså... Jeg er som tidsindstillet bombe, og jeg ved... Og jeg er bange for at sætte af. Jeg er bange for simpelthen at komme af potten, som det hedder. Og jeg ved, at det øjeblik, at jeg tager skridtet, så binder det altså også. Det er også meget ofte de her op- og nedture, sinuskurver, hvor man altså kommer ind i de der perioder, hvor man føler sig fuldstændig, som altså batterierne er totalt tomme, ikke? Man tænker, for aldrig lave en skulptur mere i mit liv. Der er totalt mørkt, ikke? Jeg kommer herover og siger, what am I doing here? Og så pludselig, ding, så virker batteriet igen, og så er man i gang med et nyt projekt. Altså det er meget mærkeligt. Og nogle gange, hvis jeg har lavet en rigtig god skulptur, og ser den sådan nogle år efter, så tænker jeg, det er mig, der har lavet den der. Altså det må komme fra vor herre, og sådan kører lige igennem ud, ikke sandt? Altså det er mærkeligt. Nogle gange kan man sige, det er ikke mig, der laver det. Det laver sig selv på en eller anden måde. Og vi skal dertil her. Sådan. Det er som om, ja, hvis man var lidt religiøs, så tænker, det var herre, der har sat noget i gang. Men altså, det er, altså, når man er åben, det er en form for, hvor man skal trække sit intellekt lidt tilbage, altså sit overjeg, om man så må sige. Det er de lykkeligste processer, hvor det ligesom kommer flydende. Rykker vi den herover på det flade bord herover. Sådan. De kom til at sige, at skal over næste uge og passionere den sidste kugle.
det er for meget ind, tror jeg. Så det er noget af den retning her. Ja. Det kan vi fint justere. Meget ofte er jeg jo primus motor. Altså, ja, det er også min idé, at vi skal lave den udstilling på Tegnermuseet her til næste år. Det er jo mig, der sammensat gruppen. Det er min idé, at jeg synes, vi skulle gå i dialog med den der alfahan, der hedder Rudolf Tegner. Og 8 kvinder, ikke? Og i stedet for, at som Tegners skulptur er vertikal og høj og så videre, så vil jeg lave en, der er horisontal, liggende vinkelret ud fra hans skulptur. Vi kommer på budgettet. Jeg tror ikke, det er fast til sådan nogle. Jeg vil sige, hende jeg har haft som helt, hun er sgu ældre end mig, det er Louise Bourgeois. Hun havde sit store gennembrud, da hun var 82 år, så jeg har lidt tid at løbe på endnu. Hokus pokus. Jeg er måske lidt tryghedsnarkoman, kunne jeg bare forestille mig. Jeg elsker at være det samme sted. Altså i virkeligheden laver jeg nogle kæmpemæssige pælerødder dernede, hvor jeg slår mig ned. Så hver sted, jeg indretter, så indretter jeg, som om jeg skulle blive boende her for tid og evighed. Så starter jeg mit arbejde, så laver jeg en køkkenhave, så har vi en hønsegård, så bliver der lavet kyllinger. Men jeg er meget beslægtet med mine formøder, hvad det angår. Der er jeg sådan en urkvinde, tror jeg. Jeg kan godt lide alt det der. Jeg kan godt lide at bage et smukt brød. Det er en del af mig at være sådan. Og have alle de her unger omkring mig. Og plads til dem. Og rum til dem, ikke? Jeg fik 4 børn i løbet af et øjeblik, ikke sandt? Og det er jo også en del af livet, og det at være kvinde, det er jo de her børn, man får, ikke? I perioder har det været måske mere problematisk end andre, og jeg gudskelov har jeg en dårlig korttidsudkommelse, så det vil sige, det har jeg så har jeg fortrængt hen ad vejen. Men altså, det er jo en overgang, pludselig er det væk, så er de fløjet redden, og så vælter børnebørnene ind. Vi har 10 børnebørn. Tænk, hvilken rigdom det er. Man må alt her i det her hus, bortset fra ganske få ting. Og det gælder alle børnene. I må ikke gå ind til hønsene. De er kødædende. Og det gælder også Rasmus. Det gælder især Rasmus. Og det er fordi, de bliver forvirret, når der ryger 500 unger ind, og de slipper ud, og så har helvede løs. Jeg er sådan en menneske, som har det i min sind, at jeg holder meget af gæster. Jeg kan godt lide en stor familie. Jeg kan godt lide at lave god mad. Og altså alt det der, hele den der del af mig, den eksisterer også. Hvis jeg undertrykte den, så ville jeg være et underligt halv menneske. Det er vigtigt at elske. Det er det altså. Det er en stor del af livet, ikke? Altså hvis man mangler den, så tror jeg, så vil jeg være sådan et amputeret menneske. Helt afgjort. De ting hænger uløseligt sammen i mit liv. Jeg kan ikke leve uden begge poler.
Ja, nu er jeg altså lige ved at være færdig med det her værk, som jeg kalder Flowing Water, Drifting Land. Og det er jo en ting, jeg har haft i støbeskeen og har tænkt på meget længe. Også fordi den ligger i sådan en naturlig forlængelse af det, jeg har arbejdet med hidtil. En form for forfald, skabt af mennesker eller naturen. Og så var det min tanke, at der skulle stikke sådan nogle krystallinske former op af vandet, som indikerede, at der var altså et kulturlandskab nedenunder menneskeskabte byer, som var oversvømmet. Der kun stak nogle tårne og sådan noget opad, ikke? Men om jeg bruger dem eller ej, det ved jeg ikke endnu. Det bestemmer jeg til sidst oppe, når jeg skal samle det. Fordi jeg er ikke helt sikker, om jeg vil have det med eller ikke vil have det med. Når der er huse på, så vil jeg sige, så spiller husene første violin, landskabet anden violin. Det øjeblik, jeg tager husene væk, så er det landskaberne, det drejer sig om. Og så er det jo fri tolkning. Oplever man det som noget landskaber, der flyder i vand, altså øer, der flyder i vand, eller oplever man det bare som et stille, roligt, meditativt landskab, som man kan gå ind i og selv finde ud af, altså digte på skalerstørrelse. Hvor er jeg en til en i forhold til det? Det er det, der er. Det er det, der er det store spørgsmål. Hvad fanden man gør. Og det tror jeg vil gå og kigge på stadigvæk stykke tid, inden jeg ved det. Jeg begynder lige at tage den her væk her. Og jeg har prøvet begge dele. Jeg har haft ære på og nære på. Og begge historier dur sådan set. Jeg skal bare vælge, hvilken historie jeg vil vælge. Det er altså meget svært at se. De er lige gode begge to, ikke? Det er jo det, der er det. Men det ender sgu nok med, at jeg ikke har husene på. Men jeg kan tage dem med. Jeg kan sætte dem på i sidste øjeblik, hvis jeg fortryder. Ej, nå. Jeg skal til at eksperimentere lidt med det her dronetavler. Altså, pludselig fik jeg så nogle hjem, så tænkte jeg, det kan godt være, at de bliver sådan noget en dag. Jeg ved det ikke, men jeg har en eller anden fornemmelse. For jeg ved, at de bygger det op med sådan nogle rammer, og jeg tror på en eller anden måde, jeg skal finde ud af et eller andet sjov. Nå, men altså, det er sådan, man får noget ind, og så tænker man, wow, det gemmer jeg. Det gør umiddelbart indtryk på en. Så gemmer jeg det. Så kan jeg godt gemme det længe, jeg kan glemme det simpelthen. Så ligger det et eller andet sted, og bliver et af mus og rotter, hvis det er hvor. Nå, men altså, så pludselig så tænker jeg, bingo, det kan du bruge til noget i denne her sammenhæng. Og så opstår der noget nyt, ikke? Jamen, når det først har forladt en, og man ikke kan ændre på det mere, så er det ligesom, så mister man interessen for det i virkeligheden. Sådan lidt. Så er det næste projekt, der står. Ja, fordi så kan man kan jo ikke ændre på det mere. Nu er det, som det er, ikke? Altså, så kan man, ja, det forlader en på en eller anden måde. Det er stadig en af ens børn, ikke sandt? Men nu må det leve sit eget liv, ikke?